Jeg har lige været ude at være first grade maskot professionelt i en hel dag. Det her, det er 24 timer i, hvad kan jeg blive maskot? As I travel this lonely gangster road, just me and my negro. Lige nu, der står vi ude foran børne- og ungdomspsykiatrien i Odense, og vi er lige ankommet. Vi er heldigvis lidt tidligt på den. Meget spændte. Indtil videre har vi mødt julemanden og julemandens kone. Jeg ved ikke, hvad man skal finde. Altså, kommer der børn løbende og tonser rundt om en, eller er de sådan meget tilbageholdende, eller hvad er det egentlig, vi skal? Altså, jeg er fuldstændig grøn og fuldstændig åben, og jeg ved ingen skid. Vi er heldigvis fået installeret ventilation. Det fik vi lige gjort her den anden dag. Og så tror jeg, altså, vi bliver en 40-45 maskotter, der skal gå 45 minutter, så det bliver virkelig godt. Jamen, maskotparaden, det er jo en årligt tilbagevendende begivenhed, hvor vi tager ud på børnehospitalet her i Odense og spreder smil og glæde. Når vi har masken på, så kan man ikke få noget ind. Det vil sige, hvis du bliver snottet, eller du skal have vand eller noget, det kan du ikke. Så skal du have masken ind, så skal du gemme dig, og så håber vi på, at der ikke er nogen, der falder om. Jeg er jo superhuman, så jeg behøver faktisk ikke det her. Men Janne har bedt mig om at gøre det, for en sikkerheds skyld. Vi er klædt om, og nu går vi lige udenfor. Der er rigtig mange mega fede maskotter, alt lige fra Star Wars til julemanden til græshopper og frøer og flyvende flymænd og alt muligt. Flyvende flymænd, det bliver spændende. Det er fjerde gang, at vi afholder maskotparaden, og som noget nyt, så prøver vi at starte her på børnepsykiatriske afdeling. Vi har tidligere år startet OB, men vi skal selvfølgelig også have de her børn med, som går og slås med lidt, ja, hvad kan vi sige, psykiske ting. Dem skal vi selvfølgelig også sprede noget smil og glæde til. Så har du fået kram. Så. Har du også haft det hårdt? Ja. Du kommer til at få det endnu hårdere nu. Det er virkelig ikke til at se en skid. Det her er virkelig en prøvelse i, hvor længe man kan holde ud af ens næse klør. Det er det skøreste, det her. Okay, den her del, hvor vi står på græsplænen, og jeg står her og ikke ved, hvor jeg er. Det er altså fordi, jeg blev nødt til at holde min hånd derop, for solen ikke skulle blænde mig. Og den eneste måde, jeg kan se ud af de der tænder på, det er så ved at dreje hovedet. Så det er altså ikke bare for sjov. Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg er, når der ikke er nogen, der fører mig. Hvad sejt! Tigeren er så fræk! Der var så mange mega fede maskotter, og jeg vil sige, at man falder hurtigt ind i den her rolle af at være en anden, når man er klædt ud. Lige meget hvad jeg gjorde, om jeg bare løftede armen, eller om jeg lavede en lille dans, så synes børn bare, det var sjovt. Jeg har sådan sveddråber ned over i mine øjne. Så er vi i gang med paraden. Det er virkelig noget en rolle, man skal falde ind i det her. Men det er skide sjovt. Det er svært. Bitch, I'm 21, but I still walk around with fake ID. Cut her with the homies, watch your stand. Hjælp, jeg er blevet bortført herovre. Jeg laver Dancing Daisy, og der er simpelthen så mange af jer, som jeg har set før. Og dem, der ikke har set mig før, dem elsker jeg også. Og ved I hvad? Om lidt, så vil jeg danse lidt sammen med dem. Og så vil de garanteret gerne danse med jer. Og hvis I vil stå derude og danse en lille smule med. Vi er så glade for at være her, og der er så mange dejlige. Og jeg vil bare sige, de er ikke farlige. De kommer ikke hen til jer. Kun bagefter, så kan I komme hen til dem. Jeg tror bare, vi synger lidt. Den hedder det. Du skal klappe, hvis du er i godt humør. Du skal klappe hele dagen, så det høres helt til Skagen. Du skal klappe, hvis du er i godt humør. Det, at vi har ventet hele dagen på, at maskotparaden skulle komme, har været med til at gøre til, at vi har rigtig mange børn og unge, som har rigtig meget lyst til at komme ud af deres senge sammen med deres familie og hilse på maskotterne. Her skulle vi alle sammen frem og præsentere os selv for børnene. Og jeg tænker, jeg puller lige den hurtige. Ja, tak. En lille Fortnite-dans. Det ved jeg. Det er noget, børnene. Det er selvfølgelig Monkey fra first grade. Lad os give dem en hånd.
Det var så fedt at møde alle de her børn, fordi man ved, at de er de her steder på hospitaler, fordi at de har det svært. Og ligesom en hospitalsklovne, altså en lille ting som den her, hvor de kommer ud og møder noget atypisk, kan gøre en kæmpe forskel for dem. Hvad gør det for dig? Godt. Det er dejligt lige at komme ud og opleve noget andet end en sygeseng. Ja. Så det er dejligt. Hvem er din yndlings? Hvem har du lige snakket om mest? Nej, kvinde. Så er det første gang, at jeg tager hoveddag i over en time, hvor vi har været ude og været førskøl med skot for nogle børn, altså bare for hele byen, og en del af maskotparaden. Det har været faktisk en virkelig rørende og fantastisk oplevelse. Det er meget hårdt. Der skal laves nogle improvements til vores dragt i hvert fald, for man skal gå og bære den med hovedet. That's sweaty, motherfucker.